Kan voldelige spil have noget med børns adfærd at gøre? Først og fremmest skal vi finde ud af, hvad et voldeligt spil egentlig er. De fleste mener, at et spil er voldeligt, når det handler om krig og er realistisk, såsom Call of Duty, Counter-Strike, GTA osv. Tager mit barn skade af at spille spil på computeren? Lad mig sige det med det samme. Nej, det gør det ikke. Det, der er vigtigt, det er, at barn spiller spil, der er alderssvarende for den børnegruppe eller ungegruppe, som barn eller den unge hører til. Bag på hvert computerspil står der en aldersmærkning. Man har i 40 år prøvet at finde ud af, om voldelige computerspil kan ændre børns adfærd, men der er dog ikke fundet nogen beviser endnu. Vores mening er, at normale mennesker ikke bliver påvirket af de voldelige spil. Eftermiddag på Powerplay Reborn, en netcafé på Nørrebro i København. Magnus Reinholdt spiller dagens dosis computer. I dag er det spillet Dota. På en eller anden måde så bliver man opslugt af det. Tror du, det kan give mening at kalde det en sygdom? Altså ikke for mig, ikke. Nej. Det ser de anderledes på i Kina. 有的孩子在上网上到非常极端的时候了，怕这个上厕所连解小便什么的影响他上网打游戏，他带上尿不湿。 Her er internetafhængighed en officiel diagnose. Svært at forstå set fra en dansk netcafé. Det virker helt surrealistisk på den måde. Det er en militærlejr, de kommer i. Stedet her er en af Kinas 400 afvænningsklinikker for internetafhængige. Her skal spillelysten uddrives med medicin og hård disciplin. På en eller anden måde så virker det lidt for hårdt og overdrevet til, at de kan lære noget af det. Scenerne stammer fra dokumentaren Web Junkie, der lørdag får dansk premiere på filmfestivalen Copenhagen Docs. Den debat, filmene afføder, giver rigtig god mening i en dansk kontekst. Så man kan sige, hvis du googler, kan man blive afhængig af computerspil, får sindssygt mange forskellige svar, afhængig af, om du spørger kulturforskere eller andre forskere. Sammen med 14 andre film under overskriften We Are the Robots, sætter Web Junkie fokus på forholdet mellem mennesker og computer. Som lige præcis som du siger, forsøger faktisk at se på, hvad sker der med verden, og hvad sker der med os, både psykologisk og biologisk, i overgangen til et digitalt samfund. 不是我妈妈说带我到北京来看病的，他就把我关在这里。 Magnus Reinholdt spiller selv omkring 10 timer hver uge, og selvom han ikke har meget til overs for de kinesiske metoder, så kan computerspil godt fylde for meget. Man kan se, at de ikke kan styre det jo. Du kan godt styre det. Nogle gange. Af og til kan jeg. Andre gange kan jeg ikke. Så går der meget tid hernede. Rigtig mange mennesker har slet ikke noget problem ved at spille en masse computer og bliver ikke afhængige. Der er derimod også nogen, som rigtig nemt bliver afhængige og ikke er til at tage fra computeren igen, når først de er begyndt.